I denne video vil jeg gennemgå indholdet af æsken, de forskellige dele og hvordan man samler og vedligeholder The Natural. Når du modtager The Natural, kommer den i sådan en æske her. The Natural består af følgende dele: en endcap, et rør, hvor selve knappen er i, 2 forskellige størrelser midterrør og en topcap, hvor du har selve 510-gevindet. For at samle den, så tager du selve røret her og bottomcappen og skruer fast. Hvilket af de 2 rør du skal bruge, eller om du skal bruge de begge, afgør helt og alene om hvilken slags størrelse batteri det er du skal bruge. The Natural her understøtter følgende størrelser: 18350, 18500 og 18650 batterier. I det her tilfælde så vil jeg bruge et 18650 batteri. Kom den negative ende af batteriet i først. Tag så det ene rør og kom ned over batteriet og drej fast. Tag det næste rør og drej fast. Til sidst afslutter du med at skrue selve topkappen på.